Hvad så sammen, og velkommen tilbage til endnu en episode her af vores FC Nordsjælland karrieremode. Som I kan se, så er det her altså første episode, hvor vi har facecam på af vores Nordsjælland karrieremode. Jeg prøver lige at finde ud af, om det her det egentlig er noget, der fungerer, så hvis det er noget, I synes, der er fedt, så skriv det gerne lige i kommentarerne. Men i dag, der har vi altså en episode, som godt kunne ende med at blive rimelig vild, fordi som I kan se, så er vi altså i slutningen af december, hvilket betyder, at januar transfervinduet der så åbner, og vi har en hel måned. Der er ikke en eneste kamp, der er ikke engang en pokalturneringskamp, bare en hel måned, hvor vi kan lave masser og masser af transfers. Og jeg spurgte jer også i sidste episode egentlig, om I havde nogle idéer til nogle transfers. Og der har været nogle navne, som er kommet lidt op sådan på gang på gang. Og jeg har på dem ind i vores transferliste her. Vi har selvfølgelig nogle spillere, som også er nogle, I har foreslået i starten af sæsonen og sådan noget. Men her har vi nogle af spillerne. Jeg har lige sendt en talentspejler i stedet for at tjekke de sidste par spillere ud her. Men det her, det er nogle af de navne, som jeg har set mange af jer nævne, og som jeg også godt ved, at I godt gad at se os købe. Der er også spillere som Darami, som også blev nævnt mange gange, men ham har vi prøvet at købe før, og det har ikke lykkes, fordi vi jo har transferstrategien på streng, hvilket gør, at vi ikke kan købe spillere fra f.eks. FCK, fordi vi er rivaler. Lige i forhold til budgettet, så har vi altså 800.000. Jeg tænker, vi kommer ikke til at tale så meget om på budgettet her, fordi at, vi skal selvfølgelig også give spillerne lidt i løn. Måske kan vi lige få den op på 1 million, så jeg tænker, at vi efterlader den lige der. Men vi har lidt penge at gøre godt med, så der er måske plads til en lille opgradering eller to. Noget, der selvfølgelig også er med til, at vi måske kan få øget vores budget lidt, det er, med, hvis vi sælger nogle spillere eller noget. Og lige nu, der har vi altså kun én spiller på transferlisten, hvilket er Mathias Rasmussen. Og så har vi altså Gudmann og Roffmann, der begge to er på lånelisten. Vi har ikke brugt Rasmussen så meget den her sæson her, så derfor tænker jeg egentlig, at han kommer på transferlisten. Vi kan lige gå ind og kigge her egentlig, hvem der egentlig har spillet sådan flest kampe og sådan noget. Hvis vi bare lige går op til de offensive spillere i stedet. Det gør vi ved, vi bliver sådan lige nødt til at scrolle her hele vejen. Vi kan se her, han har faktisk kun spillet 6 kampe, ikke også? Altså vi har Sadiq, der har spillet 16, Suleimana, der har spillet 15. Så kommer Rasmus altså kun med 6 kampe. Det er ikke fremmående, vi bruger ham ikke særlig meget, så derfor tænker jeg, at vi kan lige prøve at få lidt penge ud af ham. Vi har forresten også fået en besked her om, at en af vores ungdomsspillere, han er på vej væk. Det er vi på PSG, og det er en, jeg har siddet og overvejet lidt, om vi egentlig skal putte op til førstehold her. Vi kan altid bruge ham som backup keeper. Han er 18 år, han er allerede 62 rated, hvilket jeg tænker er mulighed. Han har ikke det allerbedste potentiale dog, så jeg ved ikke helt, om vi egentlig skal tage ham op. Altså selvfølgelig, hans potentiale kan jo godt blive opgraderet, ved hvad? Jeg tænker faktisk, at vi rykker ham op på førsteholdet. Potentialet, det kan altid blive bygget bedre på grund af dynamic potential. Så jeg tænker faktisk, at han er en, vi godt kan tage frem her. Vi får også at vide her, alle i klubben er tilfredse med lovende takter. De er tilfredse, vi gør det godt med ungdomsakademiet, hvilket er rigtig godt at se. Hvis vi lige går ind på holdet her, så kan vi lige tjekke ud, hvordan på PSK han egentlig ser ud. Så hvor høj er han, hvilket er meget vigtigt, tænker jeg. 182 år for en målmand. 18 år, hvilket så er fint, når man tænker over det. Hvis vi sammenligner ham med vores reservemålmand her, som vi ellers har, så er de sådan lidt, ja, der er ikke stor forskel. Han har kun en stjerne svagfod dog på PSG, hvor at Vran Trubar, han har 3, men altså, han er højere rated, og han er yngre, så på den måde, der tænker jeg, at det er plus, så velkommen til klubben. Vores manager rating er også gået op 95 nu. Okay, det er så rimelig stilet. Lige i forhold til kampe egentlig, fordi jeg tænker, vi kommer jo ikke til at lave transfers måske hele episoden, så vi kommer måske lige til at have en kamp her imod Randers og Lyngby. Hvis det er, så kommer vi nok bare til at simulere dem, for at vi også kan få lidt fremskridt i gang. Og der er faktisk heller ikke lang tid til, før at mesterskabsspillet begynder. Vi har kun 5 kampe tilbage, og så en pokalturneringskamp, så er vi faktisk i mesterskabsspillet. Og det ligner jo, at vi kommer til at kvalificere os til det, så jeg tænker, det er en mulighed. Og lige mens vi er i gang med at simulere lidt fremad her, så hey, smid gerne lige videoen et like, hvis I nyder den, og subscribe da også meget gerne til kanalen. Vi lægger masser af karrieremode op, så hvis det er noget, du godt kan lide, så subscribe da lige. Men okay, vi får et bud her på Mathias Rasmussen på 2,7. Hvis vi lige kan få den op på 3 millioner, ikke, så vil det altså være fedt. Er det ikke bare at uddelegere, og så siger vi, at vi ikke går under 3 millioner? Ah, okay. Vi vil ikke gå under 2,8, og så starte med at byde 3,5. Og så ser vi måske, om vi lige kan få lidt penge for ham. Jeg tænkte egentlig på, at vi skulle nok lige give Popescu en udviklingsplan, for at han måske muligvis bliver lidt hurtigere bedre. Så lad os lige gå ind her, udviklingsplan. Kan vi gøre sådan, en svag fod bliver bedre? Det kan vi faktisk. Okay, lad os se, håndtering og position. Jeg tror faktisk også, det er den her, vi skal give ham, så vi
Vi træner sig på Pesco til at blive en sweeper målmand. Okay, vi har lige fået en masse beskeder her, fordi transfervinduet der er lige åbnet. Så vi har nogle spillere her, der simpelthen bliver udlejet, så det er da rigtig dejligt. Og så får vi lige en månedlig rapport om vores ungdomsakademi, og det er vel egentlig bare opdateringer på deres potentiale og sådan noget. Sadami her, han ser altså rimelig god ud potentialemæssigt, og Apia ser ok ud. Nadao her ser egentlig også okay ud, så vi har stadig nogle spillere her i ungdomsakademiet, som ser god nok ud. Og vi har også en talentspejder, som vi stadigvæk har sendt afsted, så vi kommer stadigvæk til at få lidt opdateringer omkring nye spillere, der kommer til klubben. Og selvfølgelig, det spiller fra Ghana ligesom i virkeligheden, så det er jo perfekt. Vi får en besked her om, at forhandlingerne med Rasmussen, de simpelthen blev ikke mødt. Okay. Det er hvad vi ønsker for mange penge, men okay. Rasmussen, han får lov til at blive i klubben i lidt endnu. Men jeg tænker stadigvæk, vi kommer nok til at få ham solgt. Og når man lige snakker om vores talentspejder også her, så får vi altså vores månedlige sådan tilbagevending her. Og lad os se, Dembe Dubango. Ja, han virker ikke god nok heller ikke. Afanyi, ja okay. Der er faktisk ikke nogen af dem her, der virker god nok. Sikke en skuffelse. Okay, så nu er transfervinduet altså ved at være i gang her. Vi får to bud på nogle af vores spillere. Vi får først et bud her på Abu Francis. Og nej, jeg tænker ikke, at vi sælger Francis. Og jeg tænker heller ikke, at vi sælger Magnus Kofod Andersen. Han har været en af de bedste spillere for os den her sæson her. Og Francis, han er altså også et af de store talenter. Det er Kofod selvfølgelig også. Han er også holdets kaptajn, så vi sælger altså ikke nogen af de her to spillere her. Men det er fint nok, der begynder at komme bud. Fordi at, så kan vi begynde at overveje, om vi skal sælge nogle af spillerne. Vi får også endnu et bud her for Rasmussen fra Preston. Og Rasmussen, skal du over og spille over i England? Og ved du hvad? Jeg tænker, at vi går ind og uddelegerer den nu her. Eller ikke uddelegerer den, forhandler den for os selv. Fordi det kan godt være, at vi måske bad om lidt for mange penge for Rasmussen. Men okay, hallo. Han er stadigvæk 23 år, så han er jo ikke en dårlig fodboldspiller. For at slå et nyt beløb her, lad os bare prøve at starte med at spørge om 3,1 million. Preston, går I med til det? Altså okay, fair nok, hvis vi accepterer den, at vi får stadigvæk mange penge jo faktisk. Men så prøv at se, om vi kan få lidt flere penge ud af dem. 2,8. Jeg tror ikke, de går med til mere. Vi kunne selvfølgelig have solgt dem lidt for mere, hvis vi solgte dem til klubben fra før. Men okay, vi prøver at se, om Preston de går med til det der. Så er det bare kontraktforhandlingerne, der mangler nu. Vi får også et bud her på Ruffman fra en kinesisk klub, ligner det. Og Ruffman, jeg tænker ikke, vi sælger ham. Har vi ham ikke på? Jo, vi har ham på lejelisten, så jeg tænker ikke, vi sælger Ruffman. Det kunne være fint, hvis vi kunne få lejet ham ud, men jeg tænker ikke, vi skal sælge ham, fordi om en sæson, der kommer vi allerede til at kunne tjene mere for ham. Så Ruffman, du bliver lidt i klubben endnu, men hvis de vil leje dig, så kan vi godt acceptere det. Og hvad ser vi der? Vi har så solgt Rasmussen nu. 1,7 millioner får vi, hvilket gør, at vi nok har en smule penge nu. Vi har næsten 3 millioner faktisk. Og det der, det burde altså være nok til, at vi måske kan gå ind og købe en spiller eller to. Vi har fået svar tilbage for alle spillerne, så det er muligt for os at faktisk at kunne købe en spiller. Spørgsmålet er bare, om der er nogen af dem her, vi måske ikke helt har råd til. Vi kan ikke købe Haji Wright, kan vi ikke købe, fordi at, han er simpelthen ny i klubben. Andre vi kan købe, fordi de er nye i klubben. Se her, Børsting har vi i hvert fald råd til. Vi kan da ikke købe Sabi. Jo, ham var der ellers rigtig mange af jer, så jeg, der sagde, at I gerne ville have. Også Bundu. Der er ellers rigtig mange, der har sagt, at de faktisk gerne så, at vi købte nogle af dem. En spiller, jeg er lidt interesseret i, det er faktisk Stage. Fordi da vi havde vores FCK-karriere, der var han altså rigtig god. Han er 24 år, han kan godt tage over for Rygaard. Men jeg ved ikke helt. Vi har også Mukoli her, der også var nogle af jer, der har foreslået. Altså når man tænker på, at han er kant, så er han ikke den allerhurtigste kant. Hans acceleration og spurt er i hvert fald ikke særlig god. Børsting, han kunne også godt være et bud. Vi har ikke rigtig brug for en venstreback her, som Pedersen og Kaufmann. Jeg ved det ikke. Stage, han kunne godt være et bud. Jeg ved bare ikke, om vi kan købe ham, nu når han spiller for FCK. Men vi kan godt lige prøve at gå ind og se, om vi kan give et bud her. Lad os prøve at se her. Køb. Kan vi ikke villige til at gå ind i en forhandling med os? Mukoli, kunne han være et bud? Altså, når man tænker på, at han svag fod der finder, de er så virkelig gode. Men vi bruger ikke en offensiv midtbane, og vi har jo egentlig masser af kanter. Børsting, han er jo heller ikke dårlig. Men altså, hvis vi skal bruge ham som midtbane, ikke også? Hans forsvarsspil, det er altså ikke særlig godt. Jeg tror faktisk, for at være helt ærlig, ikke også, vi ikke kommer til at lave nogen transfers. Men vi har bare solgt, Rasmus nu. Kommer ikke til at lave nogen transfers. Og så gemmer vi bare pengene til næste sæson, så vi virkelig har rigtig mange penge næste sæson.
Okay, og så kommer vi så her til transfer deadline day, og ja, vi har ikke lavet det hele store business. Okay, Aalborg har solgt Lukas Andersen. Okay, det er faktisk et rimelig vildt salg. Og for min lærling også, ja, jo, vi fik solgt Rasmussen, og vi fik lejet nogle af vores spillere ud. Men altså, man tænker, januar, det er heller ikke der, man plejer at lave de fleste transfer, så jeg tænker egentlig, det er fint nok det business, vi har fået lavet. Vi har fået solgt en spiller, som vi ikke bruger så meget, og ja, så har vi lidt ekstra penge til næste sæson ved sommertransfervinduet her. Altså, der er nogle af Superliga-klubberne, der har fået lavet lidt forhandlinger. Og hvad har vi fået et bud på en spiller her? Sulemana har vi faktisk fået et bud på fra Atalanta United. Nej, vi sælger heller ikke Sulemana dog. Det kan godt være, der er nogen af jer, der måske synes, vi skulle det. Jeg så også, der var nogen af jer, der faktisk skrev, at I gerne så, at vi solgte Sadiq. Men, skal vi det? Skal vi sælge Sadiq? Ja, det ved jeg ikke helt. Men okay, vi kommer her til den sidste time, og lad os lige prøve at se, når vi lige får sprunget der til en time tilbage. Lige se, hvilke transfers de forskellige klubber egentlig har lavet. Så Lyngby, de har købt en, der hedder Cooper. OB har ikke rigtig lavet det store. Vi har Vejle, der har købt Chen Hao, måske på leje. Horsens, de har købt Hernandez og Modelski. Og så har de solgt Fransen. Aalborg, de har købt Victoria, og de har solgt Lukas Andersen. Aarhus har ikke noget. Brøndby, de har købt Wussi og Krause. Og FCK, de har solgt Thomsen og Jonas Svind. Okay, og Midtjylland, de har købt Beppe og solgt Kreif. Og så er der ikke sket så meget business mere. En ting, vi kunne have gjort, det var, at vi kunne have lavet nogle pre-contracts. Så vi egentlig får nogle spillere næste sæson, men det tænker jeg ikke, vi gør. Det kan vi dog også godt gøre i løbet af sæsonen. Men det tænker jeg ikke, vi gør. Men okay, det var faktisk alt fra transfervinduet. Vi får lige bud her på Christensen fra Fenerbahce over fra Tyrkiet. Vi sælger heller ikke Jakob Christensen her. Men vi får at vide her, sidste dag i transfervinduet er nu slut, og vi kan ikke lave flere forstærkninger til holdet for den her sæson her. Så jeg vil sige, det har været... Jeg er tilfreds med det, vi har lavet, og jeg vil sige, det er et rimelig godt hold, vi har nu. Vi får igen her en tilbagemelding fra vores scouts. Lad os prøve at se her. Han har fundet nogle gode spillere før i tiden, og der er måske en her. Tafari Hogan. 15 år. Han er 900.000 værd. Det er altså jorden, det der. Hans potentiale er altså også rigtig godt. Samt tilføjer vi altså til os, Mohamed Burja her. Han er ikke helt lige så meget værd, men han har altså også godt potentiale. Lad os lige kunne tjekke de her to spillere ud. Jeg ved også godt, vi går rimelig hurtigt igennem i den her episode her, igennem månederne og sådan noget, men det bliver vi lige nødt til. Men lad os se, at Burja, han er en central offensiv midtbane. Det er ikke en position, vi bruger så meget, men det kan det jo godt blive, og hvis det er, så kan han måske også godt spille central midtbane. Vi har også Hogan her. Han er angriber. Oh, han er 5-star, hvad Burja? Okay, men han er 5-star, høj, lav. Han er jo faktisk en perfekt angriber, og han er mest hurtig lige nu. Han er selvfølgelig heller ikke så højt rated. Og selvfølgelig så har vi Benjamin Bertelsen, som vi tog på førsteholdet i sidste episode vist. Men så er faktisk Hogan her. Han er altså også et bud på en angriber, der godt kunne være en del af fremtiden. Lige inden vi kommer frem til kampen her mod Randers, så får vi altså en besked her fra Marco Lund om, at han føler sig godt spillende. Og så gerne, at han måske fik chancen imod Randers. Og det tænker jeg, det er måske en mulighed. Selvfølgelig, vi kommer til at simulere kampen, men hvis det går helt galt, så kan vi jo godt bruge Marco Lund. Lad os lige prøve at se, hvordan Randers egentlig ligger i tabellen. De ligger på en sidste plads, okay. De så også en kamp bagud, men alligevel. Det viser altså, at Randers, det er måske et hold, vi burde kunne være i stand til at vinde over. Også selvom vi måske simulerer den. Lad os lige gå ind og kigge her. Vi skal selvfølgelig lige putte Marco Lund ind så. Og ved hvad, lad os putte ham ind i stedet for Kieran Hansen. Er der andre udskiftninger, vi måske skal lave? Vi putter Sadiq ind, ja. Eller faktisk... Suleiman, han plejer faktisk at gøre det godt, når vi simulerer, så jeg tænker faktisk, at vi lader ham blive inde. Andre, der måske skulle have en chance. Jeg ved ikke. Vi skal heller ikke risikere alt for meget. Vi laver lige de der udskiftninger. Vi kan altid skifte nogle spillere ind og ud, hvis det går godt. Men vi simulerer kampen, og så viser jeg jer, når der sker noget vildt. Og hvis det går helt galt, at vi kommer bagud 5-0, så kan vi jo altid godt hoppe ind i kampen og prøve at se, om vi selv kan redde dem. Vi har faktisk allerede en god chance her. Nummer 8 der. Frølin gør det til 1-0. 6 minutter spillet. Nu skal vi selvfølgelig ikke begynde at jinxe den alt for meget, men kunne den her måske godt blive grim? Det ved jeg ikke. Men i hvert fald, vi tager altså allerede en god føring her, hvilket er rigtig godt at se. Og så må bare håbe, at vi måske kan fortsætte sådan her og fortsætte det momentum, vi allerede har fået skabt i starten af kampen. Randers gør det til 1-1. Fri score altså for dem.
Det har været meget Randers-spil faktisk også, hvis nu for ikke at løgne eller lyve helt her. Kan vi lige se statistikkerne her? De har altså også alle boldbesiddelsen. Men okay. Jeg troede ellers lige, vi skulle spille alt for nemt den her kamp her og bare vinde stort, men Randers lige nu, de presser sig på, og ja, der står 1-1. Okay, vi sidder ved halvleg her, og jeg tænker, vi måske hopper ind i den her, bare også for lige at få lov til at spille lidt. Så vi trykker her, spring ind i kampen, og så kan vi jo se, om vi måske kan få et resultat her, om vi kan hjælpe holdet med måske at få en sejr. Det vil være dejligt, men vi får se. Vi har en halvleg til at få scoret et mål uden at indkassere, hvilket selvfølgelig også godt kan være lidt besværligt, men kom så, Nordsjælland, lad os lige faktisk få vundet den her kamp her. Okay, vi har et hjørnespark herude, og jeg så gerne, ja, vi får også en spiller løbende der, Atanga. Hvad siger vi ud på kanten med dig? Kan vi få den ind over her? Flat! Det kan vi, og vi gør det til 2-1 der, ikke 1-0. Frølin er altså på den. What? Jeg troede ikke, der var nogen, der kom på den der, men okay. Frølin der gør det altså til 2-1, to mål frem i det her opgør her. Og han viser os også, hvorfor han er topscorer for den her sæson. Prøv at se, der er faktisk fint, der er Atanga. Lige nogle små finder der, finder pladsen, og Frølin kan lige få skudt forbi spillerne derinde. Også et skud, der har en del power på der, men okay. Vi gør det altså til 2-1 her i opgøret. Og det hjalp måske, at vi lige hoppede ind og hjalp holdt lidt med at spille fodbold. Okay, Randers her, hvad siger de til det? De har scoret mod os før i det her opgør her. Det kunne de altså også godt gøre igen. Og en redning der af Vindahl i målet. Jensen Vindahl, hvad vi kalder ham. Sikke en redning. Og jeg troede altså lige, der skulle stå 2-2 der, men nej, ikke efter den fantastiske redning. Okay, jeg ved ikke lige, hvor og hvad laver Vindahl, eller hvorfor han går ud? Men hvor var vores forsvar henne? Men Vindahl der, eller Jensen er der heldigvis, men hvad skete der der? Dels, hvor var Tyggersson? Og så Vindahl vælger også at gå ud i den der. Jeg forstår ikke lige det der. Randers her, vi har en åbning inde i forsvaret. Ikke en, de lige udnytter for den her omgang her. Den der, den får de dog åbnet på, og skud der over Jensen igen. Vi skal altså lige koncentrere os i forsvar her, fordi jeg forsvarer virkelig dårligt lige nu. Og den er vi heldige, at han vælger at aflevere der i stedet for til Kamara. Og den redning der er Jensen. Den er accepteret herfra. Her er Suleimana ude på kanten. De har en forsvarsspiller lige under mit webcam, der kunne jeg lige se. Ved hvad, vi har nogle spillere, der er hovedstødstærke ind over i feltet. Og det er de! Vi har nogle spillere, der er hovedstødstærke ind over i feltet. Frølin der får skåret et hat-trick. Ja tak, Frølin. Og også et fremragende indlæg der fra Suleimana. Det skal selvfølgelig ikke ignoreres. Sikke en bold, vi også får lagt ind over der. Se der. Vi har så masser af spillere ind over i feltet. Og han rammer jo Frølin helt perfekt der. Og jeg ved godt, at han lige har fået lavet en assist. Men jeg tænker, vi kan godt lige putte Sadiq ind også. Bare lige for os at give ham noget spilletid. Og skal vi lige give Berlesen lidt spilletid også? Lad os gøre det. Vi laver lige de to udskiftninger der for nu, fordi Randers, de har så stadig mulighed for at komme tilbage i den her kamp her. Men Frølin med et hattrick. Ja tak. Er det en bold, vi kan få sendt i dybden der til Sadiq? Det er det. Og han er ikke offside, tror jeg ikke. Sikke en plads, han har. Sadiq til 4-1. Ja tak. What? Han havde meget plads der. Hvem var det, der også fik sendt ham? Var det Kofod, der fik sendt ham? Det tror jeg, det var. Men han havde masser af plads ude på kanten der. Vi fik lige Robert den efter et indkast fra dem. Og så der højre bank, han kunne slet ikke følge med. Ja, der er sikkert en bold. Jeg var lidt bange for, han faktisk var offside, men det var han heldigvis ikke. Og så kan han selvfølgelig udplacere målmanden der, så de ikke får også lov til at få et mål. Og hvor mange mål har han egentlig scoret? Det er lidt en 5 mål har han scoret den her sæson her. Det er så i orden, men okay. Vi gør det altså til 4-1 her i kampen imod Randers. Randers nu skal vi lige passe på her. Jeg vil i hvert fald sige, at vi har en målmand, der er rimelig god i dag, så vi skal ikke være alt for bekymret for at give dem en chance, fordi Jensen der, han har så virkelig lavet nogle gode redninger i dag. Og Lund der har fortaklet den der. Skal vi lige lave en kontra her til sidst måske? Det skal vi ikke. Vi vinder 4-1 her mod Randers. Og vi spillede faktisk på ultimativ. Og jeg tror også, vi havde competitor mode på. Så vi var altså bare bedre end Randers her. Skal måske være glad for, at vi vælger at gå ind og spille den her. Fordi ellers så kunne den måske have med, at vi tabte. Så det var måske en rigtig løsning, det her. Frølin får scoret hattrick, og så Dick får os også et mål. Så der er ikke så meget der. Jeg vil i hvert fald sige, at det her er en kamp, vi kan være tilfreds med, og en god sejr der. Vi får også en besked her fra Marco Lund efter kampen om, han er glad for, at han fik lov til at spille kampen. Og ved hvad, han gjorde det jo egentlig fint nok.
i den halvleg, vi i hvert fald så ham. Og får også en besked her fra Kian om, at han er glad for den spilletid, han får. Og Kian Hansen, det er fint. Du er en af vores bedste forsvarsspillere, så der er ikke så meget der. Og lige i forhold til topscorelisten, så Frølin har... Han har 10 mål mere end andenpladsen. Og altså både anden, tredje og fjerdepladsen, de har så alle sammen scoret 8 mål. Men alligevel 10 mål mere end dem, og vi er halvvejs gennem sæsonen måske. Vi er ikke engang nået til mesterskabsspillet endnu. Okay, vi er lidt over halvvejs, men alligevel ikke. 18 mål, at han er så langt foran alle de andre, det er så rimelig vildt. Okay, og så kommer vi her til kampen imod Lyngby. Og Lyngby, de ligger på en 11. plads, så jeg tænker, at vi også lige kommer til at simulere den her kamp her. Fordi vi skal også tænke på, at når vi kommer til mesterskabsspillet, så kan vi altså ikke simulere så mange af kampene. Så for at vi kommer hurtigere frem til det, så kan vi da godt lige have plads til en lille simulering eller to. Så vi, jeg tænker, at der er måske plads til, at vi lige laver en rokade eller to. Diomande, han kan da godt lige få en chance. Vi skal da ikke lave alt for mange dumme udskiftninger. Popescu, giv ham chancen måske. Ved hvad, lad os gøre det. Lad os give Popescu chancen. Og så tænker jeg, at vi gør lige sådan her, fordi hvis vi kan se, at det går helt galt, så putter vi Jensen ind. Og Frølin, han plejer at score mange mål, Sadiq fik ikke så meget spiltid, så skulle vi måske... Lad os give Sadiq chancen. Og så er det de udskiftninger, vi lige laver for nu. Så igen, vi simulerer kampen, og hvis det går helt galt, så kan vi igen bare hoppe ind i kampen. Okay, vi går til halvleg her 0-0. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Vi har chancer. Lyngby har også haft en chance eller to. Så jeg ved ikke helt, om det er måske bare lige, at om vi måske på den ryg går ind, der er måske mere til at gøre forskellen. Det kunne det godt være, men jeg tænker, at vi lader den lige køre lidt endnu. Jeg tænker, hvis der stadig står 0-0 omkring 70. minut, så kan vi godt hoppe ind i kampen. Men jeg tænker lige for nu, så fortsætter vi altså, og så må vi lige prøve at se, hvordan det ser ud. Ja tak. Ja tak. Magnus Kofod Andersen gør det til 1-0 der, efter næsten en time spillet. Og vi tager en føring nu, selvfølgelig så vi efter Randerskampen. Vi skal ikke blive alt for glade, men vi har en føring nu, hvilket er rigtig godt at se. Okay, der er ikke lang tid tilbage i kampen her, og jeg så da gerne, at dommeren han lige fløjtede inden, at Lyngby de når at få en chance. Og han fløjtede han af der, vi tager en sejr her på 2-0 imod Lyngby. Kofod Andersen, der får et mål, og noget, der også er rimelig fedt, det er altså, at Popescu her, han får sgu clean sheetet også i sin første kamp, så lad os lige gå ind og kigge her. Hvordan ligger vi egentlig i tabellen? Fordi hvis København de taber, det har de så ikke gjort. Men hvis de gør det, ikke også, så ligger vi altså rimelig godt. Og der kan man så sige, der er det altså positivt, at vores næste kamp er imod København. Men hey, en sejr mod Lyngby, det er altså også i orden. Men okay, så vi når frem her til kampen imod FCK, som er kampen om førstepladsen. Så siger jeg altså mange tak, fordi I gad med i dagens episode. Jeg synes, det er fedt, at vi fik klaret transfervinduet her. Vi fik dog kun lige solgt Rasmussen, og fik egentlig ikke købt nogen, men hey, sådan er det jo. Vi fik også 2 sejre i dag i ligaen, så det er også positivt. Men jo, hvis I nåede videoen, så smid gerne videoen et like. Subscribe også meget gerne. Jeg lover, de næste FC Nordsjælland videoer her, der skal vi nok spille lidt flere kampe. Det var egentlig bare lige for at få lavet lidt transfer, så hvilket egentlig var det, der skulle have været hovedpunktet her for den her video her. Men jo, jeg vil sige mange, mange tak, fordi I gør så med i dagens video. Tak, fordi I gør så med. Hej, hej.